Halløjsa, Svik her inde på Rynkebo, hvor jeg gør klar til endnu en omgang eventyr, sjov og spas, og hvad vi nu ellers kan finde på. Det er vist et par uger siden, jeg lavede en Rynkebo-video sidst, og det er fordi, at jeg lige i øjeblikket faktisk har en lille smule travlt ude i det virkelige liv. Og det tager faktisk rigtig, rigtig lang tid ind imellem. Nogle gange så tager lang tid at skulle lave sådan en video her, fordi nogle gange så skal man forberede en lille bitte smule. Jeg vil sige, at min forberedelse til den her episode, det er nok de vildeste, jeg nogensinde har haft i Minecraft. Jeg har brugt over 4 timer på at grinde de der materialer, som vi skal bruge til at crafte nogle ting nu her. der var vist lige noget Ebola, undskyld. Men anyways, venner, der er sket en lille smule siden sidst. Jeg tror, jeg har haft besøg af spasmager igen. Skal vi starte med at lige kigge på det? Og så skal jeg lige, inden vi gør det, så skal vi lige se her, fordi jeg fik jo sådan en shulkerbox her. Og jeg har jo ikke en meter om det. Det er mega flot, at pænt af folk, at... Det var ikke det, jeg ville. Lad nu være. Sådan der. Det var det, jeg ville. Det er pænt af folk. Hvordan åbner vi sådan en? Der er nogle nøgler. Til Svik og til nøglen. Lad os se en gang. Det var fordi, jeg havde fødselsdag en gang i starten af marts, og så var der altså nogle af de andre hende, der har givet mig fødselsdagsgaver, og jeg har slet ikke fået set det, fordi jeg ikke har haft tid til at spille, og det er jeg selvfølgelig lidt ked af, faktisk. Nej, du skulle ikke forsvinde. Kom så. Lad os lige læse en gang til Svik. Hej Svik, jeg er lige tillykke med fødselsdagen. Håber, du har haft en fantastisk dag. Tak for, at du har gjort mig dybt taknemmelig. Jeg sætter kæmpe pris på din hjælp. Du er en person. Jeg håber, du kommer til at være sammen i fremtiden. De bedste hilsner, Jay Serrano. Jay Serrano, tusind tak, og du er også en awesome dude. Og jeg har helt bestemt tænkt mig, at vi skal lave alt muligt crazy stuff sammen. Så skal jeg lige se, hvad er det her? En hver borg skal have et hemmeligt rum. Denne nøgle giver dig adgang til et rum, som kun du har adgang til. Håber du kan bruge den. Don. Og jeg har set, Serrano, jeg har set dine videoer, så det er noget med, at jeg skal højreklik, og så kommer vi over i et eller andet univers. Et helt sort rum. Yep. Og herinde, og det her rum, det kan man altid kalde frem, ligegyldigt hvor man er henne, hvis man har nøglen med. Jeg håber, jeg skal trykke på nøglen igen for at komme ud af det, fordi jeg er så rimelig på den, og så blev det en meget, meget kort og dårlig video, det her. Yes, det var bare det. Der troede jeg lige, jeg skulle dø der. En grusom død. Tusind tak, Serrano. Det var en mega fed gave. Yes, mega fed gave simpelthen. Jeg har ingen idé om, hvordan man laver den her nøgle, men nu behøver jeg i hvert fald ikke spekulere på det. Fedt. Det kan være, at på et eller andet tidspunkt lige skal finde ud af det, fordi at det var en af meningerne med at spille det her Rynkebo, det var jo også, at jeg skulle lære at lave nogle af de her ting. Men derfor kunne det være meget nice alligevel. Så skal jeg bare lige se en gang. Jeg tror, jeg putter den herop. Yes, og så de her bøger her, dem skal vi have et andet sted. Det ved jeg ikke lige, hvor vi skal have. Det finder vi lige ud af. Yep, nemlig. Er det med nat udenfor? Ej, det er ikke nat, det er dag. Nå, så går vi herop, og så skal I bare se her. Så skal vi se her. Hej Svik, en mimer var lige forbi og satte nogle usynlige kasser op, så det er ikke alle rum, du kan komme ind i. Hilsen, Møjsen, PS, du skal bruge det på væggen, for at få de usynlige kasser væk, ved at tro, der skulle stå. Okay, så vi tager... Sådan der. Vi tager den der. Okay. Og så tror jeg altså lige, at vi smadrer lige de her. Møjsen, du er simpelthen... De er simpelthen så fulde af fis, de der mennesker, der er herinde på den her server her. Sådan der, vi fjerner lige det her. For jeg skal faktisk kunne komme ind i min rum her. Jeg skal kunne komme ind i min rum, og det tror jeg ikke, jeg kan. Kan jeg det? Jo, okay. Nej, jeg kan ikke komme ind der. Men hvor er det der forhindrer mig? Jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke se noget, Morrison. Det ser ikke ud som om. Okay. Smart. Okay, jeg mangler seriøst en bog, Møjsen. Jeg mangler en bog til den her smart ranch. Det er sørme smart. Hvad er det, der står? Der er også nogen, der har sat noget her. Jeg kan ikke komme rundt. Okay, det er jo noget usynligt noget. Det er en god prank, det her, bortset fra, at det er lidt irriterende, når jeg lige skal optage, og jeg så rent faktisk ikke kan komme til at gå de steder hen, som jeg lige havde planlagt, jeg skulle gå hen, fordi at der er noget vej. Men jeg kan ikke se det. Der er noget usynligt. Men hvor er det? Hvor er det henne? Det ser ud som om, fordi hvis jeg bruger den her, så er det ikke fordi, den aktiverer noget sådan. Den smadrer bare på mit gulv. Det skal den jo ikke, jo. Suk. Se, der er nogen, der har sat noget derinde. Jeg kan ikke se, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad det er. Nå, det får vi ikke se. Vi
kan jeg også lige prøve at se noget andet, fordi jeg skal lige se en gang her. Jeg tror, når jeg har ikke en dør, eller det har jeg måske ikke. Jeg fjerner måske døren, det kan jeg ikke engang huske. Det er så lang tid, siden jeg har været den her ende her. Så er vi lige den her frem her. Mit fede svær. Mit fede svær, som er sådan rimelig... Ej, der er en dør herhen også. Der er forhåbentlig ikke også... Jeg håber ikke, Møjsen, at du også har sat... her på svig.dk. Yes, det gør han nemlig. Og som ham svig der, som ikke har så meget styr på tingene. Nej, jeg skal lige op ovenpå, fordi Sly sagde, at han havde også givet gaver. Og så sagde jeg, hvor er de hen? Så sagde han, de er oppe på taget. Okay. Det er super fint, men der har jeg overhovedet ikke været op. Jeg kommer aldrig op på taget. Nå, lad os se her, hvad står der. Okay, kære Svig, vi er samlet her i dag for at fejre din 102-årsdag. Du er stadig ung, sprød og lækker som i gamle dage. Godt at se, du er ved at være vant til verden i farver. Her er en farverig gave til dig. Må de hjælpe dig på din lange, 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 lange vej, når du skal hente din sutsko. Slice.dk. PS, du kan rename kasserne, så du kan huske, hvad der er i. Åh, fedt. Jeg skal lige se, om der er noget i. Det ved jeg faktisk ikke. Der var ikke noget i. Jeg tror bare, ikke bare. Jeg tror, at han har givet mig en hel masse af de her chokkebokser. Det er jo sådan nogle kasser, man kan tage med, og så kan man have ting i, så vidt jeg ved. Jeg må hellere lige tjekke, at der ikke er en af dem, der er noget i, og så har jeg ikke set det, og så bliver Slice Dictator Slice. Så bliver han mega sur på mig. Så bliver jeg bandet fra serveren, og så er det ren kaos. Så er det ren kaos, det kan vi ikke have. Der var ikke noget i, men tusind tak, de ser mega godt ud. Jeg tror, jeg flytter dem på et andet tidspunkt, for lige nu, hvor jeg ikke kan komme rundt inden min borg, fordi der er en eller anden, der hedder Møjsen, der synes, at han lige skulle prank mig, så er der vist ingen grund til at rydde for meget op, hva'? Nej, kan vi hoppe ned her? Det kan vi godt. Det kan vi godt, uden at dø alt for meget. Og vi kan heldigvis komme ind i vores rum her, yes. For det er det her rum, vi skal være i nu her. Og nu skal vi lige se en gang, fordi... Og planen i dag er, at jeg vil have det her mega fede armor, som nogle af de andre også løber rundt i. Og nu skal vi lige se en gang, der skal vi bruge... Jeg vil i hvert fald se, om jeg kan... Ja, det kan godt være, der er noget af det, jeg egentlig ikke kan få, kommer jeg til at tænke på. Vi skal bruge sådan nogle her. Vi skal have crafter sådan nogle ingots her i hvert fald. Og nu skal vi bruge 20, tror jeg, det var, jeg regnede ud. Kan det passe? Og vi har en. Og så har vi nogle af dem her. Og vi har nogle af dem her. Og dem skal vi lave op. Og lad os så prøve lige at se en gang. Hvad skal vi bruge? Vi tager lige noget af det her med. Jeg tror, vi skal bruge nogle af de her ting. Jeg har ikke lige helt styr på det. Sådan der. Lad os lige tage noget af det med. Godt. Så prøver vi lige at se en gang her. For at lave... Vi skal have de der røde bar, så det er dem, vi ligesom... Nej. Ikke skrøl sådan der. Vi har nogle orange. Og for at lave blå, hvad skal vi så? Så skal vi have en orange, og så skal vi have blå. Okay. Godt. Og så er det grønne, og der skal vi så have orange. Så vi skal også lige have nogle orange. Vi skal have nogle orange. Og dem har jeg der. Okay. Super duper. Så tager vi lige dem her. Bum, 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 bum. Og så tager vi... sådan her, og så er vi slet ikke nok. Ej, jeg er slet ikke nok af det her stof her, venner. På trods af, at jeg har virkelig farmet og farmet og farmet og farmet. Fordi den anden, så er vi styr på det. Jeg har virkelig farmet absurd meget. Og det er ikke nok. Nå, de orange dem har vi heller ikke nok til. Vi har heller ikke nok af de blå her. Fedt, fedt. Jeg prøvede ellers at regne ud, hvad der skulle til. Sådan der. 25, og vi har slet ikke nok af de røde. Hvorfor vil jeg have, at vi skulle have... Jeg ved ikke lige, hvad der er gået galt for mig der. Nå, det er måske, fordi vi har måske nok nu. Det var 20, jeg sagde. Jo, vi har nok nu. Okay, jeg tror, vi har nok af det. Men så skal vi til at lave... sådan nogle her. Og det kræver alt muligt forskellige stof. Og vi skal også bruge alt muligt der. Lad mig lige prøve at gå igennem. Nej, nej, nej. Vi har overhovedet ikke nok. Ej, nej, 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 nej. Så bliver det ikke den her episode alligevel. Min episode, den... Jeg har simpelthen overhovedet ikke kunne regne ud, hvad det var, vi skulle bruge, tror jeg. Lad os lige se en gang. Ja, vi skal bruge nogle sådan en rød en der, ikke? Det skal vi garantere. Nu tjekker vi lige, hvad det var til den, og, der skal vi bruge sådan en, og der skal vi så have... vi havde 4 plus 7, det er 11, plus 6, det er 17, plus 3, det er 20. Ja, det er 20. Det har jeg trods alt kunne regne rigtigt. Fantastisk. Og så skal vi bruge 4... af de her fædre her, og der skal vi crafte os hele vejen op igennem. Men vi må se, hvor langt vi kan komme. Vi skal i hvert fald starte med dem her, ikke? Ja, det skal vi. Så der skal vi bruge en base essence ingot, og det kræver metal og sådan nogle af de der prosperity shards der. Godt. Lad os lige se, om jeg har prosperity shards der. Nej, der har vi. Og vi skal bruge 4.
Så vi skal bruge... vi tager din stak. Hvad er det nu? Så sådan der. Vi tog bare... tager vi det bare med alle sammen. 1, 2, 3, 4. Sådan der. Så skal jeg se her. Så propper vi lige dem her ned. Og så klikker vi her på den her. Og så er det noget med... Er det... Nej, det var ikke rigtigt. Okay. Okay. Vi prøver lige en gang til. Fordi der var en, der skrev til mig. Så skal jeg lige se. Sådan der. Sådan. Så fik vi 4 af dem. Og nemlig en, der skrev, at man skulle holde control nede, når man skulle. Ja, det er så shift for mig. Det er lige omvendt for mig nemlig. Sådan der. Godt. Så har vi så langt, så godt. Så skal vi se. Så skal vi bruge sådan en. Så skal vi bruge guldbar og noget læder. Der skal vi bruge 3 læder. Så skal vi så bruge... Vi skal bruge en masse læder. 1, 2, 3, 4. Hvor læder har jeg det? Hvor har jeg det henne? Altså, jeg prøvede at lave et eller andet system. Okay. Vi tager bare det hele. Og dig, du kommer lige op der. Og det kommer derop, fordi vi er færdige med at bruge. Jeg håber jeg. Og så skulle jeg have noget guld. Havde vi taget noget guld med? Ja, vi har taget noget guld med. Okay, vi prøver lige at så lave den første her. Sådan der. Ikke vi har, nej vi har ikke, vi mangler lige noget her, vi skal lige have nogle af dem her. Bup, bup, bup. Jeg kan ikke tage nogle af dem der frem, dem kommer vi til at bruge, venner. Men jeg tror ikke vi har nok, men så må vi lige farme noget. Har vi nok nu? Det har vi. Guld og læder. Har jeg taget læder? Det havde jeg da. Læder, jeg har læder. Okay, det giver ingen mening, det her. Hvorfor kan vi ikke... hvad er det, jeg lige overser her? Inferior Armor Core. Hvad er det, jeg overser? Nå, jeg overser nok ikke noget. Sådan der. Yes. 4 stykker af dem. Godt. Så langt, så godt. Nu har vi de første. Vi har alle de barer, vi skal bruge. Så skal vi til den næste. Der skal vi bruge de grønne. Og dem skal vi så bruge 16 af. Så vi skal have 16 af de grønne. Men vi kan lige så godt... vi lige skal bare lave alle de grønne, vi overhovedet kan, så vi skal bruge sådan en bandit her. Tro mig, det har jeg fået styr på det her. Det er godt nok sådan der. Vi skal bare lave en masse grønne. Sådan. Sådan. Vi skal kun bruge 16, I know. Men vi kommer til at skulle bruge det her. Fordi ja, selvom det her det ser helt crazy ud, så inden vi når dem frem til at blive de til de røde, ikke? Så er der ikke ret mange røde tilbage. Så bliver der ikke ret mange røde ud af det her. Sådan der. Sådan. Godt. Skal vi lige få smidt det op der? Jeg tror ikke, vi skal bruge mere læder. Okay. Så tager vi sådan der. Nej, det var ikke det der. Svik. Det er den her. Vi skal have noget mere guld, og så skal vi have lapisblokke. Og vi skal bruge 4 lapisblokke, og vi skal bruge 12 stykker guld. Okay. Guld, ikke noget problem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sådan der. Lapisblokke. Burde ikke være noget problem. Okay. Jeg skal lige se en gang. Vi skal lige have lavet... Vi skulle bruge 4 lapisblokke, ikke? Okay. Og den skal selvfølgelig lige være irriterende. 1, 2. Jeg gider ikke lave flere end højst nødvendigt. Jeg ved godt, at jeg kan smadre det igen bagefter. Det var 4 af dem. Sådan der. Så tror jeg næsten, at vi er der. Har vi? Yes, og jeg skal holde shift inden, og så kan vi lave 4. Og sådan der. Så har vi 4 af dem. Okay. Det går jo rimelig okay fremad. Nu bliver det vildt. Nu skal vi bruge guldblokke. Okay. 4 guldblokke, 12 diamanter og en masse af de der orange. Så nu laver vi lige først de her til... skal vi lige se en gang. Dem her laver vi lige op til orange. Nu får vi så kun 64 ud af. Yes, og så skal vi have guld. Vi skal lave... Kom så. Ja, halløj. Hvorfor kom den derned? Ja, den pusker ikke derned. Sådan der. Sådan der. 12 diamanter, sagde vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, ikke 13. Og så tager vi lige en stack af det, sådan der.
12 diamanter, så skulle vi have 4 guldblokke. Altså guldblokke, der ikke skal... Ja, nej, det skulle vi i stedet. Så tager vi 1, 2, 3, 4. Yep. Jeg tror, at jeg på et eller andet tidspunkt, så løber jeg ind i et problem, der hedder Netherstar, så dem har jeg simpelthen ikke nok af. Så vi bliver ikke færdige, er lidt bange for. Skal vi se engang. Sådan der. Det er de orange, vi skal bruge. Har vi det, vi skal bruge? Yes. Vi har lige præcis 4 styks. Nu er vi nået langt. Diamantblokke og de blå. Og emeraler. Okay, 12 emeraler og en masse diamantblokke. Fedt, fedt. Diamantblokke. Diamanter. Vi har heldigvis rimelig mange diamanter. Og så skal vi have emeraler. Bum, bum, bum. Ah, dem har vi ikke så mange af. Dem har vi faktisk ikke så mange af. Men muligvis har jeg nogen et sted. Ikke der. Der havde vi ikke nogen. Bum, bum, bum. Nå, vi kigger lige herude, fordi jeg har samlet sammen i hvert fald. Vi skal bruge 12. Bum, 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 bum. Det kan godt gå hen og blive et problem. Der er emerald essence, men hvorfor er der kun én? Hvorfor er der kun én svik? Har jeg puttet emeraler ind eller andet? Jeg har garanteret proppet. Der var kun 4. Ikke ret mange. Ved I hvad? Jeg tror, at jeg lige drøner over hos min gode buddy Psycho og ser, om jeg ikke har en emeraldmark, og så er jeg tilbage lige om et øjeblik. Og jeg er tilbage igen, og jeg har endnu en gang været ude at farme, og jeg er ikke færdig med det endnu, men jeg tænkte, nu kunne vi lige se, hvor langt vi var nået, fordi jeg skal lige have, jeg har alt muligt stof hernede. Vi skal have dem der, vi skal have diamantblokke, vi skal have nogle af de blå banditter. Hvad var det mere, vi skulle have? Emerald? Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg faktisk ikke. Vi ser lige en gang. Hvad var det, vi skulle bruge? Vi skal lige skrive sådan et mys. Vi er nået frem til dem der. Jo, vi skulle bruge emerald. Okay. Så trykker vi lige sådan der. 4 styks, og så har vi 4. Godt. Så er vi nået frem til det sidste, og der skal vi så bruge dem der. Skeleton skulls. Dem burde jeg have. Dem skal vi 12 af, så skal vi have 16 af de røde, og dem de driller, og så har vi netherstars. Og der har jeg, netherstars, dem har jeg været over. Dem har jeg 20 lån stjålet over for Cyclo derovre. Så vi har... Og så skal vi bruge 12 af dem her. Det har vi også. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sådan der. Men vi kan godt se, at vi mangler altså lige nogle af de her... Vi mangler altså lige nogle af de her røde banditter der. Fordi at vi har ikke nok. Vi har ikke nok i 40. Det giver kun 10 styks. Og vi skal bruge 16. Så vi mangler stadigvæk 4. Og nu tænker jeg, at nu skal I simpelthen få lov til at se, hvor mega meget grind-arbejde det her er. Nu lægger vi lige noget af det her op i der. Den kan vi også godt lægge op i. Og den der kan vi godt lægge op i. Og så går vi lige, hen. Har vi emerald nogle steder? Nej, det tog vi ud. Sådan der. Emerald på plads der. Godt, så løber vi lige over til... der var lige en lag spike der. Så løber vi lige over til... Cycros mega farm herovre, og nu er det nemlig nok også vokset ud, fordi det går heldigvis rimelig hurtigt. Og vi skal bruge lidt flere. Okay, jeg kan huske, hvor mange der var. Sådan der. Så skal man ellers bare i gang, og det her har jeg virkelig brugt rigtig lang tid. Og de er ikke vokset helt ud, kan I se det? Det giver ingen mening at tage dem, der ikke er vokset helt ud, fordi de skal nok nå ud. Det er selvfølgelig nemmere, hvis man bare kan køre hele marken igennem. Bum, bum, bum. Men på den anden side, så har jeg brugt hvert en plantetæller. Sådan der. Fordi jeg kan ikke huske, hvor mange det er af en stack. Hvis man siger, at man tager en stack på 64, og så dividerer man den med 4, så får man 16 af de mørkegrønne. Og 16 af de mørkegrønne giver 4 af de orange. De orange giver én blå. Så bare for at få én rød, så skal man have 4 gange 64 af dem her. Det er jo sindssygt, venner. Prøv lige at tænke på, hvor mange af dem her, jeg skulle høste for at kunne lave de ting, bare vi er nået til nu, ikke? Og tænk, hvis jeg ikke har haft den her mark, hvor jeg kunne gå herover. Vi har selv også lidt marker med det, men slet ikke i den her størrelsesorden her. Glem det. Så havde jeg aldrig nogensinde kastet mig ud i det projekt der.
Jeg synes, det kunne være meget sjovt. Jeg synes, det kunne være sjovt, hvis vi kunne få sådan noget mega fedt armor der. Det kunne jeg godt tænke mig. Fordi så tror jeg også, det bliver lidt nemmere for os at prøve nogle af de lidt vildere ting. Der er jo nogle dungeons og sådan noget. Jeg må indrømme, jeg har ikke tid til at følge med i, hvor langt de andre er. Jeg ved ikke, om de har været dungeons. Det kan godt være, at de alle sammen har været der, og jeg bare er en sidste, og det har vi slet ikke set. Men det tror jeg faktisk ikke, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg er slet ikke sikker på, at der er nogen af dem, der har været nogle steder hen. Men det kan sagtens være, og det kan sagtens være, at det er bare mig, der er bagefter. Det skulle undre mig meget, hvis Slice ikke havde været ned i en dungeon. Men det her, venner, det er simpelthen det, er det der skal til for at høste de der grønne. Og for hver af de her en røde her, hvad var det så, jeg sagde, så skulle jeg have 4 gange 64 af de grønne. Så mange skal jeg bruge for at lave en rød. Det er altså 200, skal vi lige se, 4 gange 64, hvad bliver det? 4 gange 60, det giver 240, og 4 gange 4, det giver, farvel med dig, 4 gange 4, det giver 16 plus 240, 256, det burde jeg egentlig kunne regne ud for pokkersvig. Det er jo ligesom, ja, nej. 256 af de her grønne for at lave en rød. Og vi skulle bruge, hvor mange var det? 13 endnu, eller sådan noget der stil, 10 endnu. Nej, det var ikke så mange, det var 6 endnu, tror jeg. Så skal vi altså have 6 gange 4 stakke, det er 24 stakke. Nu skal vi lige se en gang, det har vi jo ikke endnu. Jeg er overhovedet i nærheden af det, tror jeg. Suk. Jeg er virkelig træt af det her. Og det er det her. Prøv lige at tænke på, hvor mange gange jeg har været herover for at lave de her metalbarer. Det er helt sindssygt. For at kunne lave alle de der røde, vi skulle bruge til det. Det var lidt ærgerligt. Lige nu der ærger mig rimelig meget over, at jeg har spildt 4, for jeg har faktisk fået lavet et par metalbarer for meget. Og det var lidt bittert. Det skulle jeg ikke have gjort, Svig. Det var lidt rimelig dumt, for det var, så er vi været der nu. Nej? Og se, de vokser simpelthen så hurtigt, så inden jeg er færdig med at så marken, så er der nogle af dem. Men det, jeg undrer mig lidt over, det er ikke alle sammen, der vokser lige hurtigt. Nå, det her, det er ikke det mest interessante video at se, det ved jeg godt. Så skal vi ikke bare sige, at jeg får lige samlet det sammen, vi skal bruge, og så er jeg tilbage om et øjeblik. Okay, jeg er tilbage igen, og nu skal vi altså lige have det sidste sådan der. Nu kan vi lave 4 af dem her. Wow, venner, hold da op. Det var godt nok. Nu skal vi så se en gang. Nu skulle vi gerne kunne lave sådan en der. Boing. Og sådan en der. Boing. Og sådan et par der. Boing. Og sådan et par der. Sådan. Det kunne vi lige præcis lave. Duk, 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 duk. Duk, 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 duk. Åh, lad os se en gang. Åh, hvor ser vi mega awesome ud. Og vi kan flyve. Og det, kan vi komme ned igen, Svig? Hvordan er det nu? Vi skal lige... det er sådan der. Fordi vi kan flyve nu, venner. Og vi har mega fedt armor, og det bliver aldrig, går aldrig af stykker. Og vi er mega fedt svær. Jeg håber virkelig, det her er værd. Det håber jeg. For det er godt nok... det var noget projekt. Det var noget projekt, vil jeg sige. Vi kom igennem det sammen. Fik vi løst det. Mest mig, måske. Så kan jeg se, har jeg skilte herovre? Det kan jeg faktisk ikke huske. Ikke så mange skilte der. Fordi jeg gider ikke løbe rundt med skilte. Hvad skal jeg løbe rundt med skilte for? Nedstars. Det havde jeg på et tidspunkt et eller andet rum til, men det har nok været der. Skal vi ikke sige, at det er der, du hører til? Yes, det var de der. Jeg tog lige et par ekstras. Jeg håber, det er ordentligt, Tycho. Du er ikke så forfærdelig meget herinde alligevel i øjeblikket, så må det ikke det gå. Men det her afsnit, det kommer altså også til at tage rigtig, rigtig lang tid. Også meget længere tid, end jeg egentlig lige havde håbet på. Men tusind tak, fordi I så med. Jeg er egentlig regnet med, at vi skal ud på eventyr. Det bliver altså næste gang. Der skal vi ud i den vilde natur og slås mod mobs og se og teste det her og give af. Og vi skal flyve. Ej, hvor er det fedt. Det er virkelig fedt. Flyve, det kan jeg lide. Det er bare lige mig at kunne flyve, så... Det har allerede nu været det ved hele værd. Tusind tak, fordi I så med. Husk at trykke på den der like-knap der, hvis det er, I gerne vil se mere herinde for den gode gamle Ryngebo-server. Og så ses vi lige pludselig. Hej, hej!